Hej og velkommen til min vlog. I dag der ligger jeg i klinikken og er klar til at få klienter. Lige nu ligger jeg i hypnosestolen. Og du vil sikkert gerne se, hvordan min klinik ser ud, og det kan jeg godt forstå. Så derfor får du lige en rundtur herover, når jeg sidder og skriver mine idéer. Son of a bitch. Når jeg sidder og skriver mine idéer her. Jeg kigger nogle gange på min søn. Kigger på ham og siger, hvorfor fanden får jeg ikke nogen idéer? Og der svarer han ikke, fordi det er et billede af min søn. Det er ikke min rigtige søn. Det er min rigtige søn. Men det er ikke ham. Det er bare et billede. Men hov Morten, hvad er det du har over i vinduet, kan du spørge? Jo, nu skal du se. Over i vinduet her, der har jeg et vandfald. Det her vandfald, det plejer at være tændt. Indtil der kommer klienter, og så slukker jeg det, fordi det larmer helvedes til. Men Morten, hvorfor vil du nu lave en blog? Og det vil jeg, fordi at min hverdag den kan blive rimelig kedelig og tør, og hvis jeg underholdende skal fortælle, hvordan det tør og kedelige er, jamen så, ja, så har jeg det sjovere selv. Men ellers så vil jeg byde rigtig mange gange velkommen til min blog, og håber, at du vil følge med, for her kommer du til at følge min hverdag. Du kan se timelapse, måske endda eksempler, måske endda klienter, der fortæller, hvordan det har været og lige være hos mig. Du kommer med ud, når jeg laver shows. Så kommer du med op på scenen og ser showet. Jeg har tænkt mig at gøre det, så det bliver fra mit synspunkt. Men det bliver det alligevel ikke rigtigt, fordi det er mig, der bliver filmet på. Så det bliver fra dit synspunkt på mig. Det er dit synspunkt, der filmer mig. Dit synspunkt filmer mit synspunkt, og det var ideen med det hele. Men ellers så vil jeg skynde mig at færdiggøre den her vlog, fordi om et øjeblik der kommer der en klient. Og hvor kommer den her klient hen, spørger du? Jo, klienten kommer lige ind til. Fandme dårligt holdt. Lige ind til Rockvi Hypnose. Det her det er gangen til Rockvi Hypnose. Herinde er der en revisor og en ejendomsmægler, og burde egentlig. De har en lille, en lidt anden design, lidt anden indretning end jeg selv. Jeg kører mere selv minimalistisk, og hvis der hænger billeder på væggene, jamen så skal det helst være billeder, som jeg ikke har taget ud af rammen. Det her billede, det købte jeg sådan her. Jeg købte det for rammens skyld, men så tænkte jeg, der er en meget fed båd egentlig alligevel. Og den hænger på mit kontor. Der er 0 personer, der har lagt mærke til, at det her, det ikke er et rigtigt billede. Det her, det er en ramme, jeg har købt og ikke taget billedet ud endnu. Men herover denne flotte fyr, den har jeg fået tegnet. Desværre ikke er en fan, men er en gammel veninde, som er eminent til den slags. Så har jeg fået et skilt. Det er ikke kommet op at hænge endnu. Jeg er ikke helt tilfreds med skiltet, og derfor er det ikke kommet op at hænge endnu. Jeg synes, det virker som pap og lort. Men det kommer ud på døren i dag. Og nu tænker du nok, hvorfor? Det her det er jo ikke en hypnoseblog. Hvor er hypnosen? Og det er også rigtigt. Måske er det ikke så meget en hypnoseblog. Måske er det mere en vlog med en hypnotisør, hvor du til tider kommer ud og ser mig lave hypnose. Så kommer du ud og mærker stemningen bag scenen og ser det søde liv, jeg lever, når jeg er backstage. Der er oftest depotrum med stole og opmagasinering. Og så står jeg der og øver. Og jeg vil sige, backstage-livet i Danmark, det er måske ikke helt ligesom i USA, men det kan du jo få mere at se, hvis du følger den her vlog. En vlog om en hypnotisør, der laver hypnose i hans klinik, sin klinik og ude på de danske scener. Men hvis du har lyst til at se mig, livet med en hypnotisør, det er nok min kæreste, du så skulle følge. Livet med en hypnotisør. Følg en hypnotisør. En hypnotisørs liv. Jeg er kun ligesom dig og mig. Selvfølgelig er jeg ligesom mig. Jeg er ligesom dig. Jeg er et ganske almindeligt menneske.
Jeg har bare uddannet mig til at kunne nogle ting, som du måske ikke kan. Ligesom du nok kan nogle ting, som jeg overhovedet på ingen måde kan finde ud af. Så på den måde kan vi noget forskelligt. Og hvis du har lyst, så stil spørgsmål her. Hvad fanden er det her?